Goddag og velkommen til en Solve Your Problems og en OBS, eller hvad du vil kalde det. Det er lige bare. Jeg havde nogle problemer, da jeg startede med at bruge OBS. Og det var for eksempel det første her, det var sorte kanter i siderne. Og det er lidt svært at finde ud af på egen hånd. Men hvad det hedder? Gik jeg så ind og så YouTube-videoer, og der var kun 2 YouTube-videoer, og de var begge 2 på engelsk. Så jeg tænkte, jeg ville lave en på dansk. Det kan godt være, at der er nogle andre, jeg har lavet nogen. Måske. Lige meget. Jeg laver en, det er ligegyldigt. Og ja, det med sorte kanter, det er, at du... skal vise dig. Hvis I ikke ved, så Game Capture. Hvis du vil... capture dit game. Og så trykker du på det spil. Så properties. Højreklik og så properties. Og så er det egentlig bare et stretch image to screen. Og ignore aspect ratio. Og dem, de skal begge to være krydset af. Og så har du egentlig fikset dine sorte kanter. Det er rimelig nemt. Næste problem, det er, at når du startede med OBS, eller når du starter med OBS, så i hvert fald mit OBS, det gemte mine filer, altså min videofil, det glemte den i en fil, der ikke er særlig samarbejdsvillig, og det er en FVL-fil, og den er ikke så god i redigeringsprogrammer, i hvert fald hvad jeg har erfaret. Det kan godt være, man kan gøre et eller andet med den. Men det er noget nemmere at gøre sådan her, fordi så er det straight out of the box. Så er det bare settings, og så broadcast settings. Og så her, der står der normalt FLV. Skal lige, sådan her. Det er normalt FLV-filer. Og det er ikke særlig smart, fordi den fil er lort. Jeg hader den. Så det skal man ganske simpelt bare ændre. Bare slet FLV, og så MP4. Og MP4. Bup. Easy. Og ja, så gemmer den i en fil, som er noget mere useful. Men yes. Tak fordi I så med. Giv videoen en like, hvis I synes, at I kan bruge den til noget. Og subscribe til vores kanal. Vi laver mest gaming og tutorials og alt muligt. Ved du hvad, bare gå ind på vores kanal, hvis du har lyst. Og så ses vi forhåbentlig der. Ses.